Hvis du vil med skarpe tilbud, bliver du glad nu. Fra lørdag har Bilka nemlig to kasser Tuborg eller Carlsberg til 165. Flør toiletpapir eller køkkenrulle til 9 kroner. 5 poser gølpølser til 100 kroner. Jensens spare ribs til 32. Og søndag får du 6 liter sol i normaling til kun 299. You got it.